Yapılır. Det er fordi, de lader sig sådan forover, og så giver de gas, og så slipper de bare, så de bare flyver. Så kan de lige over om bagved. Jeg prøver det. Jeg prøver. Jeg har hjælp på. Fuck det. Jeg skal lave det ordentligt. Åh, nej. Det gør jeg. Jeg filmer den. Nå, fuck hvor jeg ikke havde. Den er der. Det kan du nævne på. Det er bare en ny udstødning. Det er ærligt, hvis du putter en ny udstødning på, så du bliver fuldstændig, du bliver fucking overrasket over, hvad der sker. Nej, prøv at se min hund. Den hopper derind. Bare luk din ud. Hej. Kom Daisy. Hej. Kom her. Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en ny video. I dag der har jeg fået lov til at køre på BG Star, min ven Starvi. Det er kun anden gang, jeg er ude at køre på den, og bare ude at køre på en gear. Gearmaskinen i det hele taget, så I må ikke dømme mig, hvis jeg har lort til at køre på den. Men den skal ud og trille lidt på i dag, så jeg håber, I kommer til at nyde videoen. Jeg tror, jeg køber en mikrofon i dag, så jeg kan tage den lille stik her, så den lige så kan man også høre, når jeg kører. Kom her. Åh, det lyder ikke godt. Der stopper det. Du kører faktisk en støttefod nede derhen. Ja, jeg ved det godt. Ja. Det gik da okay. Den er da meget sjov at køre på. Ej! Det lyder sgu godt. Men jeg har faktisk selv tænkt på at købe en Derby eller en Aprilia eller noget lignende. Men lige nu, jeg har ikke vist det endnu, men den blå Hulk, den har byttet til en BMX med mine venner. Jeg ved ikke om nogen af jer kan huske det, men det sagde jeg i en video for længe siden, at jeg ville bytte. Men der sagde jeg i min video, at jeg ville bytte med ham med mine venner, så det har vi fået gjort nu. Det kan ikke køre lige nu, men en af mine venner, han er i gang med at arbejde på det. Eller vi arbejdede på det for et par dage siden, der fik vi til at prøve at køre. Det lykkedes ikke lige, så vi arbejder stadig på det. Og så når jeg får den til at køre, så sælger jeg den muligvis. Og så har jeg også en masse andre ting derhjemme, som jeg kan sælge. Og så var det ikke så længe før, det er min fødselsdag, så der får jeg også en lille chat. Muligvis inden for 2-3 måneder, så kører jeg rundt på min egen af sådan en her. Så, men nu må vi se, hvordan det går til. Så lad os bare komme videre. Thank you.
lige udenfor. Ja, kunne du køre gas op? Kunne du køre gas op? Ja. Ej, der er masser. Bare lige være sikker. Det er lidt der lort, hvis du løber tærligt. Det er en sjov køre for. Ja, det er sgu meget hyggeligt. Det er i hvert fald sjovere end at køre på den. Ja, sjovere at køre på gear. Der skal man lave noget hele tiden. Den er ikke låst. Nej, du løfter lidt op på luft. Nej, okay, du skal lige køre lidt frem. Prøv at køre lidt frem. Sådan. Nej, den er ikke frikker. Det er anden gear. Nej. Kom igen. Kom igen. Folken, vi skal tæt på at ramme 1000 subs nu, så hvis I ikke allerede har subscribet, så må I meget gerne gå ned og gøre det. Det betyder virkelig meget, så jeg glæder mig til, at vi rammer. Det bliver super fedt. Så tusind tak for, at I har støttet, og tak for jer, som der har støttet kanalen i et stykke tid nu. Det betyder så meget, så tusind tak til alle sammen. Det var Pulle! Det var Pulle! Kom bare væk! Kom bare væk! We'll be right back.
Jeg har sgu ikke lige med at se cykel i dag. Men det var for den her gang, folkens. Jeg håber, I kunne lide videoen, og gerne vil se mere video ligesom den her. Hvor jeg var ude at køre, eller jeg var ude at køre med mine venner. Det var det bare nede i kommentarerne, så så skal jeg nok se, om jeg kan få det arrangeret. Ellers må I have det godt indtil næste gang. Kør forsigtigt ud, folkens. Vi ses.